Hvis man er usikker på, om hunden bliver siddende, så læg line på hunden. I kan se Katja her, som der har Lego. Hun har sat line på hunden og træder på snoren. Så ved vi, at vi har styr på hunden, så den kan ikke gøre noget med at stikke af. Og så vil jeg bede Katja om at kaste den dummy bare lige bag ved hende. Den skal han jo ikke have lov til at hente, men han skal have ros, når hun kommer tilbage, fordi han blev siddende, selvom den blev kastet, og selvom hun gik ud og hentede den. Nu vil hun så prøve at kaste bag ved hunden. Det er jo en noget større udfordring,